Nu er jeg simpelthen gået alt for langt. Jeg føler, at jeg ikke har det så godt. Hvad var det, jeg trykkede på? Hvad var det for en knap? Okay. Oh, nej, jeg kan ikke blive mig selv igen. Nej. Jeg føler ikke, jeg har det så godt. Jeg føler, jeg har det meget godt nu. Hej med dig. Har du derude forventet det her? Det her kommer til at være den bedste dag i mit liv. Nå, tilbage til mig selv igen. Jeg kan ikke komme ud. Nå, det gør. Jeg må da bare forvandle mig til mig selv igen.